Velkommen i kassen med David Bjerre. Vi skal snakke om dramaet The Judge fra 2014. 10 years, you'll do 7. Insufficient evidence. Offer expires when you walk out the door. Pack it up. You want me to fly you? I'm glad to see you're on your game. I like you too, but I'm so bored. I have intent now. Premeditation. I'll paint your father as a holier-than-thou prick determined to see what he considers justice served. My father is a holier-than-thou prick determined to see what he considers justice served, so it's going to be a light day. That's funny. I guess I can't fault you for not remembering me. I was just second chair for the prosecution. You defended that Milwaukee beer baron's kid, the one that went slumming in Gary. 40 million in the bank, one dead prostitute. Yeah. By God, you're good. Best verdict money can buy. Everybody wants Atticus Finch, till there's a dead hooker in a hot tub. There's your bumper sticker. Vi starter i et gammelt kontor, badet i solskin. Et par gammeldags briller ligger på en gammeldags avis, og over i hjørnet er der et sort-hvidt billede af et baseballhold ved siden af en bold og nogle handsker, baseballhandsker. Et andet sted ligger der et smalfilmkamera, og ved siden af det ligger der nogle ruller gammeldags film. Men så har vi en skarp kontrast. Vi går direkte videre til den travle storby Chicago, hvor Hank Palmer står på et toilet. Der kommer en advokat ind for at snakke med ham, en konkurrerende advokat, og så vender Hank Palmers om og pisser på ham. Pisser bogstaveligt talt på advokaten. Derefter så pisser han verbalt på advokaten ved at fortælle ham, at Hank Palmer godt ved, hvilket stort svin han selv er, fordi han forsvarer skyldige folk. Og det er vores udgangspunkt i The Judge. Well, this isn't an act, is it? You really aren't a pleasant person. Right now, I'm a summer breeze. Once I subpoena you, get you on the stand and extract the truth from your ass like tree sap, then you'll realize in that moment, correct, I'm not a pleasant person. Og så er det Hank Palmer, spillet af Robert Downey Jr., får et opkald om sin mors død. Han bliver nødt til at tage tilbage til sin hjemby, Carlinville i Indiana, hvor hans far i øvrigt er dommer. De har et lidt anstrengt forhold, for at sige det mildt, og der går ikke mange dage, før Hank han bliver så frustreret, at han skrider i raseri for familien, men han bliver kaldt tilbage, fordi det viser sig, at faren er blevet anklaget for at have kørt en mand ihjel. Det er instruktøren David Dobkin, der står bag The Judge. Han har også instrueret sådan noget som The Change-Up, Fred Claus, Wedding Crashers og Shanghai Nights. Han er vist lidt ude, hvor han ikke kan bunde med den her film. Men med det CV, så bliver det måske åbenlyst, hvorfor The Judge ikke just er en subtil film. Men det kommer vi tilbage til lidt senere. Robert Downey Jr. spiller som sagt hovedrollen som Hank Palmer. Og han har jo simpelthen været on a roll, siden han, faktisk nærmest før han begyndte at blive involveret i Marvel-universet. Han var med i Zodiac, David Fincher's Zodiac i 2007, så kom han med i Iron Man i 2008, hvor han spillede Tony Stark, Iron Man. Så var han pludselig en del af Marvel-universet, var pludselig box office gold, og for det ikke skal være løgn, så samtidig samme år som Iron Man, var han også med i Tropic Thunder, hvor han jo pludselig også kunne lave gas med sig selv og levere en Oscar-værdig, var der nogen, der synes, præstation i hvert fald. Og året efter kom jo så Sherlock Holmes-remaket. Så altså, han har været on a roll meget længe. Men fælles for næsten alle de roller, han har lavet, altså de roller, han vender tilbage til hele tiden, Iron Man, Tony Stark, om det er så i Iron Man-filmene, eller i Avengers, eller om det er Sherlock Holmes i de to Sherlock Holmes-film, der har været indtil videre. Fælles for alle de roller er jo, at han er sådan en, han er hele tiden ovenpå, han er sådan en sarkastisk person, der bare har styr på det hele, og sjældent kommer til kort, selv når det gælder de mest formidable bad guys. Så jeg tror, at det er bevidst, at Robert Downey Jr. har taget den her rolle i The Judge, for den samler ham ligesom op, når han står på det der toilet i starten af filmen og pisser på en anden advokat. Så er vi i hans velkendte Tony Stark Iron Man personlighed, og så skubber den ham ud på en rejse, der gør ham sårbar og konfronterer ham med sine indre dæmoner, i hvert fald karakteren her, og,
og det klæder Robert Downey Jr. at bevæge sig ud på lidt mere usikker grund, hvor han ikke bare kan klare det hele med en smart bemærkning og et glimt i øjet og et lille fræk smil. Det klæder ham at få lidt mere at bide i, og det har han altså fået i The Judge. Men nu skal han selvfølgelig heller ikke spille superhelt i den her film. Han kan jo rent faktisk ændre sig. Han kan komme ud på en rejse, hvor hans personlighed bliver ændret en lille smule i hvert fald, og hvor han lærer noget vigtigt om livet og bliver et bedre menneske og så videre. Det er mere end hvad Tony Stark nogensinde turde håbe på. Og mens vi er ved skuespilleren, så Robert Duvall spiller jo så Joseph Palmer, som er hans far, som jo altså er dommer i byen og har været dommer i 40-20 år, eller hvor meget det nu er. Og Robert Duvall, han har jo dukket op i en masse sådan... Han har været, altså, for eksempel var han med i Gone in 60 Seconds, altså en Bruckheimer actionfilm, og han dukkede også op i Jack Reacher sidste år. Jeg synes, det er lang tid siden, jeg mindes, at han har fået sådan en af denne her type rolle, hvor han sådan, det er en meget Oscar-agtig rolle, det må jeg nok erkende, og det er fedt at se ham i den rolle. Faren og sønnen her kan jo nærmest ikke se hinanden i øjnene, og se Robert Downey Jr. og Robert Duvall spille de to over for hinanden. Det er fedt. Hvis vi lige skal gøre rollelisten færdig, så har vi også Vera Farmiga, som man åbenbart skal sige, som Samantha Powell, der er en barndomskæreste, tror jeg det er, for Robert Downey Jr.'s karakter. Hende har vi jo set i sådan noget som Running Scared, The Departed, Source Code var hun med i, Safe House, The Conjuring, og nu spiller hun fast med på Bates Motel, tv-serien, hvor hun spiller Norma Bates. Så har vi Billy Bob Thornton som anklageren i den retssag, vi skal i gang med. Vi har Vincent D'Onofrio som Robert Downey's storebror. Der er Dax Shepard dukker op af uransagelige årsager. Jeg ved ikke, hvorfor man vil hyre ham til noget seriøst. Og David Krumholtz har åbenbart spist hele sin cast fra Numbers TV-serien. Han ser i hvert fald temmelig stor ud nu. Og han er så advokaten, som blev pisset på i starten. Og så dukker Grace Zabriskie øvrigt op i en lille bitte rolle, altså fra tv-serien Twin Peaks. Hun spillede Sarah Palmer, Laura Palmers mor i den, og hun får også en lille rolle her. Masser af små kendte karakterskuespillere her og der. Det er meget fint. The Judge er dog et, hvad skal vi sige, det er en ekstremt ukompliceret film. Den tur, som karaktererne skal ud på, virker virkelig, virkelig åbenlyst fra start. Jeg kan ikke helt forstå, at det kan næsten ikke passe, at man kan skrive nærmest hele filmen baseret på det korte synopsis, jeg lige har leveret her. Altså, uvenner med faren skal tage hjem til sin og konfrontere faren og hjem til sin barndomsby og gav videre, man lærer noget om livet og bliver bedre. Men, altså, det kan da ikke passe, at filmen er så simpel. Der må der være nogle ekstra lag. Der må der være noget, der gør den kompliceret. Nej, det er der ikke. The Judge er sygelig banal, både i sit plot og i sin fortællestil. Altså, for eksempel, skulle der være nogen, der er i tvivl om, at der er problemer mellem far og søn, så får sønnen et pænt håndtryk af ham, når de mødes, mens alle andre fra avisbud til flaskedreng får et stort kram. Og hvis vi skulle være i tvivl stadig, så siger Robert Downey Jr. højt, alle fik et kram, og jeg fik kun et håndtryk. Så det. Og når han så bliver indlogeret i farens hus, så får han et lagerrum, hvor han nærmest ikke engang kan nå hen til sengen. Altså, hvis vi skulle være i tvivl om, at der var problemer mellem far og søn, og faren ser lidt ilde til ham. Og senere, så bliver en åbenlyst ophidset Robert Downey Jr. så vred på faren, at under en konfrontation, at der kommer en anden karakter hen og spørger ham, hvorfor bliver du så vred på din far? Altså, det er ligesom om, det hele skal skæres ud i pap, så de bagerste rækker er med, og altså, at de er blevet opmærksomme på problemet, der er mellem faren og sønnen. Ja, det tror jeg, alle er med på nu. Det her, som vi har i The Judge, det er simpelthen den mest simple form for fortælleteknik, man kan slippe af sted med, og stadig virke relativt professionel. Så... hvorfor er The Judge ikke et magtværk? For det er den ikke. Jamen, det skyldes måske, at
den røde tråd, der er i filmen, som de gør så stort et nummer ud af at være sikker på, at alle har fanget, jamen, det er det banale far-søn forhold. Det er, hvad der er i film. Det er det, vi skal fokusere på. Der er en retssag. Der er et slags mysterium forbundet med det her dødsfald, som faren bliver anklaget for. Hvad skete der egentlig? En sen nattetime på en mørk vej. Dommeren, altså Robert Duvall, er ikke helt sikker på, hvad der skete. Der er også noget snak om loven, altså med store bogstaver, loven. Og faren er jo dommer, og sønnen er slimet advokat. Der er en konflikt mellem dem. Det bliver aldrig rigtig dybt, men det er der også snak om. Men det er far-søn-forholdet, der er nøglen. Det er ikke et retssagsdrama, det her. Det er et drama, der foregår i og omkring en retssag, hvis den forskel giver nogen form for mening. Og selvom det er banalt, så er det måske også, altså det er jo også en velkendt konflikt, et far-søn-forhold, om det, eller mor-datter-forhold kunne det også være. Det synes jeg lige meget. Og på et eller andet plan, så kan alle jo relatere til sådan en konflikt. Og det er jo fint nok. Så langt, så godt. Og derudover, så er der skuespilleren, for det her, det er en skuespillernes film. Det er grunden til, at den virker, når den virker. Altså, Robert Downey Jr., han er uimodståelig som den der, i den der gaucho-stil, og så bliver der jo så også hakket lidt i hans lak undervejs, og det er meget fedt. Og Robert Duvall som den der gnavende, gamle, uforsonlige stodder. Det kan godt være, at filmen måske nok slår knuder på sig selv for at gøre deres forhold simpelt og forståeligt. Men det betyder jo ikke, at skuespillerne bag dem, der spiller rollen, ikke giver den hele armen og ikke leverer nogle komplicerede, troværdige, indlevende portrætter af de her folk, for det gør de. Og så får de jo selvfølgelig også hjælp af de her to hovedkarakterer, får også hjælp af alle dem, der er omkring sig. For eksempel det der iskolde Billy Bob Thornton, anklager, som, altså selv når han smiler, kommer der nærmest rimfrost på ruderne. Det løber en kold ned ad ryggen, når man ser ham. Han virker som en formidabel modstander. Og så er der Vera Farmiga, der er blød og varm og forførende og jordbunden, og hiver sådan Robert Downey Jr.'s karakter ned på et andet plan fra det der, fra snuden i skyen, som han havde inde i storbyen. Og nu kommer han hjem til sin hjemstavn, og så møder han pigen, the one that got away, og hun er sød og varm og dejlig, og så er der den store bamsebjørn, Vincent D'Onofrio, der er ikke spiller den der psykopat-rolle, som han nogle gange bliver tvunget til, som er helt anderledes, og igen også nede på jorden. Så de her skuespillere, og det er ikke alle sammen, der får lov til at lave de store bravure Oscar-taler. Det er nærmest kun Robert Downey og Robert Duvall, der gør det. Men de andre, de skaber et, altså sådan et helhedsindtryk. Den her film, den har sådan et, det er igen en skuespillernes film. Det er ligesom dem, der styrer showet. Og så er det selvfølgelig lidt synd, at The Judge så bliver modarbejdet en lille smule af den her banale. Jeg tror både manuskriptet er banal, men instruktionen er altså også banal. Der er ikke noget i vejen med at fortælle en banal og simpel historie, så længe den virker. Og The Judge virker, det vil jeg lige understrege, men det er snart, altså det er på trods af filmens fortællestil, det er i hvert fald ikke hjulpet af den. Fordi for hver effektiv konfrontation, der er mellem talentfulde skuespillere, der står og roer hinanden, eller har et intimt øjeblik, der er scene, men for hver scene af den type, så er der en sekvens, hvor de lige hamrer de åbenlyse pointer ind en ekstra gang. Altså, om det så er at vise smalfilm fra de gode gamle dage til tonerne af rørende popnumre, så vi kan huske, og barndomstiden var god, det var den sørme, hvad er der måske sket med de her mennesker? Eller endnu en banal framing, der ligesom understreger det, vi allerede har fået understreget tre gange før, for eksempel ved at sådan frame Robert Downeys ansigt med faren i baggrunden og sådan noget. Ja, vi har fanget den. Okay, kan vi komme videre? Heldigvis har filmen
slutningen af filmen her, The Judge, den sidste halve time, sådan en cirkus, hvor vi får den sidste store retssagfinale. Heldigvis der sætter den altså kursen mod månen, eller hvor det nu er hen, og i hvert fald mod skyerne, og det fungerer 100%. Og filmen har de her gode momenter, og filmen har gode skuespillerpræstationer, men så har den altså også det der med den simple fortællestil og 140 minutter lange spilletid. Det trækker altså ned. Så jeg vil sige, The Judge er en film, der er svært at frikende fuldstændig, men jeg vil heller ikke dømme den uskyldig, så den er sådan lidt i en gråzone i midten. The Judge er tilgængelig på US iTunes til køb. Den kommer til leje og på DVD og Blu-ray den 27.1. i USA, og så kommer den på dansk i slutningen af februar. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for film og abonnere på dette show, og der kan du også sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.